Hej. Undskyld larmnødderne. Jeg har fået et nyt kamera. Og det er et Sony. Sony. Kuiper Shot, tror jeg det hedder. Kuiper. Ja, eller og så 7,2 megapixel, så linsen er Sony lens _ optical 3x eller andet. Og så er der blitzen, og så er der ting og sager. Larmnødderne. I ser det lige lidt bedre nu. Fra alle sider. Bunden. Ja. Toppen. Sony. Ja. Og linsen er her. Så den her side. Ja. Man kan se min iPhone. Ja, og så her har der ikke noget hernede. Ja. Det er det. Det er det. Jeg tror jeg er sløret lige nu, jeg ved det ikke. Tror jeg, man kan. Det der sløret derude. Ja. Der er så lige det her kamera med snor. Men jeg kan ikke bruge det lige nu, fordi jeg mangler lige ledningen til at kan sætte den på computeren og redigere og ting og sager. Ja. Så det må I lige vente lidt ved. Vær lidt tålmodig. Ja, vær lidt tålmodig. Det var det. Det var bare lige en hurtig update med et nyt kamera. Yeah.